Velkommen til Beer Stories for fra Beer Story Brew House. I den video her, der vil jeg vise dig, hvordan du kan tvangskarbonere på 2 minutter Husk, at hvis du godt kan lide videoen, så skal du lige trykke like og subscribe hernede i hjørnet Så hjælper du kanalen, du gør mig rigtig glad og du får det nyeste videoer direkte i dit YouTube feed I den video her, der vil jeg fortælle og vise, hvordan man tvangskarbonerer Rigtig, rigtig hurtigt. Den ene metode tager kun 2 minutter, den anden metode tager lige i 20 minutter. Og så til sidst i videoen kommer der lige en tredje metode, som faktisk også er super nem og ret hurtigt. Men øh, den kommer lige til sidst. Med de to første, det er dem, jeg kalder shaking bake. Og øh, der er to metoder, hvor den hurtigste, der sætter man trykket til 30 psi eller, eller to bar, og øh, så sætter man simpelthen bare tryk på postagen. Og så ruller man den i øh, 2-2,5 minutter, øhm, og så er den faktisk karboneret. Den, øh, den metode den er ret usikker. Man skal have gjort det nogle gange, og have helt styr på sin temperatur og tryk osv. Og, øhm, og måden man ruller på faktisk også. Så man skal lige justere lidt og finde sin egen metode, men, øh, men det går altså rigtig, rigtig hurtigt. Så hvis man har lidt travlt, så er den rigtig fin. En ulempe kan være, at der kan løbe væske, øl selvfølgelig, op i slangen, og det er ikke så hensigtsmæssigt. Derfor så bruger jeg ofte metode nummer 2, hvor jeg sætter 3,5 bar tryk på, eller ca. 50 psi. Så tager jeg trykket af igen, og så ruller jeg den ca. 3 minutter, og så gentager jeg det, og det gør jeg tre gange. Og, øh, og så er den faktisk også karboneret. Så øh, det tager lidt længere tid. Det tager måske 20 minutter i alt. Men så har man øh, også en god karbonering. Og man undgår, at der render noget øl op i slangerne. Så lover jeg lige en sidste metode. Som faktisk også er relativt hurtig. Det tager 24 timer. Øh, der sætter man øh, simpelthen bare sin øl over i sin kiser. Eller hvad man har. Og så sætter man øh, tryk på. Konstant tryk. To bar. Så efter 24 timer, så sætter man ned på serveringstryk, og så er den også klar. Så der har man altså øl dagen efter. Det var faktisk det. Det er ikke sværere end det. Man skal lige justere de her metoder lidt. Fordi de varierer alt afhængig af, hvor meget øl der egentlig er i. Temperaturen. Faktisk også den temperatur, man har gavet ved. Og så også, hvordan man ruller. Så, så der er nogle variabler her, men øh, har man lige prøvet det nogle gange, så finder man en sin egen metode, og så, så kører det ret sikkert. Det var sådan set det. Hvis du lige venter til slut af videoen, så har du øh, to film heroppe, som YouTube foreslår, du skal se. Og øh, du skal også huske at trykke like og subscribe hernede i hjørnet, så hjælper du kanalen, og du gør mig rigtig glad, og får de nyeste videoer i dit YouTube-feed. Og øh, du skal selvfølgelig også huske at følge mig på Facebook og Instagram. Og har du spørgsmål, så skriv dem endelig til mig ned i kommentarerne, eller på Facebook og Instagram osv. Men ja, øh, ellers er det bare at have glædelig bryg derude.